Goddag, og velkommen til endnu en spændende video med en meget, meget dygtig foredragsholder. Det her det er jo et led i de ting, vi laver i Step Up Speaker og i Step Up Expert. Og jeg har haft lejlighed til at tale med, eller fået lejlighed til nu at tale med hjerneforsker Peter Lund Madsen, og det har jeg simpelthen glædet sig rigtig meget til. Hvad? Nu har jeg jo set dig holde en del foredrag. Ja. Og du er jo som en... en fisk i vandet, synes jeg. Til sydenladende. Ja. Ja, det kunne jeg lige måske tage fat i, fordi jeg havde et andet spørgsmål her. Men hvordan kan det være til sydenladende? Sådan ser det ud. Jamen, det ved du selv. Kunsten er at få det til at se nemt ud. Og der er også nogle gange, det er nemt, og nogle gange er det svært. Det kan vi snakke om senere. Det afhænger af en masse forskellige ting. Men det der jo er... Det der er omkostningen, eller prisen ved at holde foredrag, eller belastningen ved at holde foredrag, det mener jeg helt alvorligt, det er jo, at du kan jo ikke fejle. I princippet må du jo ikke fejle, fordi de her folk, de kommer, og du har sikkert også fået penge for det, og det er din opgave. Du kan ikke bare sige til de her mennesker, der var der den dag, at det var sgu en dårlig dag, jeg gør det bedre i morgen. Der er den chance. Det synes jeg godt kan være belastende. Og der er det jo det, man lærer i større og større grad, at kunne styre situationerne. Så det, der er et dårligt oplæg, dårligt lyd, dårligt lys, en forsamling, der ikke rigtig gider, at man kan vende det til sin egen fordel. Men man kommer frem hver gang, det gør jeg stadigvæk, og det bliver ikke bedre, med den her forpligtelse. Og jeg synes ikke, altså jeg vil ikke sige, at jeg er bekymret, men jeg er lettet, når det er gået godt, hver gang. Mm. Og nogle gange, så er det det, som min bror, jeg kan tage den arbejdssejr. Så skal du... de gider ikke, og så skal du saftsuse på dem til at gide. Ja. Og det synes jeg godt kan være anstrengende. Ja. Så du tager ikke et foredrag for en succes som givet? Altså det, nej. Det er først, når man er hjemme. Men du kan jo mærke, altså der er nogle gange, og man er som regel, når man kommer ind, så det bliver nemt. Altså, hvor det hele kører, så er det nemt foredrag, kan man. Og så nogle gange, det ikke er det. Men man ved det aldrig før, og jeg bliver stadigvæk så tit overrasket. Ting jeg tænker, det her det er et nemt emne, ja. Dang, så er det enormt besværligt. Ja. Fordi jeg er jo i stand til nu at analysere en situation på forhånd, sige det tidspunkt på dagen, det er den gruppe, det er der, det, ja. Det er de farer ligger der, men jeg regner forkert mange gange alligevel. Ja. Hvad fascinerer dig ved at... Er der noget, der fascinerer dig ved forholdet? Det vil jeg tro. Ja, ja. Hvad fascinerer dig ved selve det at stå her? Jamen, altså, det er jo fordi, nu er det jo blevet, nu er det jo noget, jeg er god til. Så derfor så er der sådan en forfængeligheds-stolthedsaspekt i det, på den måde, at jeg skal have dem, som man siger, ikke? Ja. Altså, jeg skal, og når jeg mener at tage dem, så jeg skal have deres opmærksomhed. Og jeg vil også gerne have, at når folk går derfra, så føler de, at de ikke har spildt deres tid. At det ikke bare har været, at om det var skideskægt eller et eller andet, men at få noget med hjem. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Det er ambitionen, og det bilder jeg mig ind, at jeg er god til, og det synes jeg jo er fascinerende, fordi nogle gange, altså, så står man i situationer, idrætshaller, et eller andet, hvor man tænker, at det her, det er saftsusen ikke nemt. Nej. Jeg har prøvet lige derovre engang, noget meget svært. Så det er det fascinerende, og så er det jo, altså når det kører, så er det jo enormt, kan det være enormt givende. Ja. Og det, jeg kan også godt lide det, at der er kontant afregning. Ja. Altså man får belønning, eller det modsatte med det samme. Ja. Det er ligesom i en detailhandel, at man kan se med det samme, hvis skiltet på gaden virker. Ja. Altså det kan vi jo se her. Ja. Og jeg tror for mange er det svært også at ændre undervejs, og mærke hårdt. De er faktisk ikke med, eller de er med, så nu skal jeg fortsætte den vej. Ja. Men hvordan fanger man så sit publikum? Det synes jeg jo, du er helt eminent til, og du er jo kendt for din evne til at bruge det danske sprog, og har fået Rosenkjær-prisen, ja. For at nævne en, og Danske Modermålspris. For at nævne du, den anden. Ja, for at nævne, men det er, du er jo ja. Altså, en ekvilibrist med sproget. Så hvordan fanger man... Jamen, altså, jeg tror meget af det er træning, vil jeg sige, og vilje, og jeg kan ikke sige konkret, men jeg kan sige, jeg var her i forsommeren, skulle jeg ned og holde foredrag over film, og blev fanget i trafikbrok, og kom for første
Nej, anden gang i min karriere for sent. Det var heldigvis et uhonoreret foredrag. Så jeg ankom, jeg skulle holde foredrag før en revy, og de sad og spiste dæksflæsk. Og der var meget, meget, meget larm i det lokale, og de var meget, de havde ventet længe på det stegte flæsk. Der var det svært. Der var rigtig mange ting, der gjorde, at det var svært at få opmærksomhed. Og der kunne jeg bare mærke, at nu skal jeg have den. Og så er det noget med, at man skruer op for virkemidlerne. Ikke råber højt, men skruer op for udstrålingen. Jeg kan ikke forklare det ordentligt. Altså en ting, jeg gør, og det gør jeg helt bevidst. Jeg går mærkeligt. Det er et rigtig godt trick. Gå sådan, fordi sådan, hvad er der foregår? Det fanger folks opmærksomhed. Og får også folk til at grine lidt, hvis man går sådan lidt nørdet. Ikke? Men ellers så er det, jamen så skal den bare have mere. Ja. Og så, når du så har fået opmærksomheden, når de holdt op med at tykke i stegte flæsk, så kan godt slappe lidt af igen. Ikke? Ja. Men præcis hvad det er, det kan jeg ikke sige, men det er en træningssag. Jeg var ude og høre til en kirkekoncert, Trine Dikov. Ja. Skulle spille, der var noget galt med gitaren. Den måde, hun sad og ordnede på, vil lige så tydeligt se, hun har prøvet det der 1000 gange, hun ved, hvordan det er at stå på en scene. Hun havde den der ro, skal nok gå. Folk, og jeg kan se det, folk, der har stået på scener i mange, altså mange gange, de har en sikkerhed, de har noget teknik. Jeg kan ikke sige, hvad det er, men jeg kan se, den er der, men den ikke er der, og ja. Ja, den er også smart. Så det er noget tillært. Ja. Men hvis jeg skulle sige, det eneste, sådan, jeg kan kommunikere videre, sådan lige umiddelbart, gå mærkeligt. God. Bevæg dig mærkeligt. Det er godt. Jeg har faktisk skrevet her, om du er et naturtalent. Det er måske svaret lidt på, er du et naturtalent for at stå foran en forsamling, synes du? Nej, jeg tror ikke talentløs. Jeg tror ikke, jeg er meget mere naturtalent end så mange andre. Det tror jeg ikke. Jeg ved det ikke. Okay. Jeg synes ikke, det var nemt for mig i starten. Altså, der er et meget... Altså, det er jo svært at sige, hvor meget det er, men det er i hvert fald det, jeg kan sige, det er, at der er rigtig, rigtig meget af det, jeg kan, hvis jeg kan noget, som jeg har lært. Ja. Men som jeg så har været god til det, eller dårligt til det, det er jo svært at sige, ikke? Men jeg tror ikke, man skal undervurdere træningstalentet. Og hvis det så er talent, så er det nok måske mere retning af talent, i form af, at jeg gør mig umage. Ja. Altså, at man ikke... Altså, hvis i starten især, eller også stadigvæk, altså, hvis der var noget, der ikke... Hvorfor virkede det ikke? Ja. Og det skal gøres bedre. Og virkelig har brugt meget tid på at undersøge, hvad er det, der ikke dur. Så det, jeg tror, hvis der er talent, så er det mere i den der nidkærhed. Ja, ja, ja. Og så kunne gå mærkeligt. Og det, nu har jeg også set jeres teaterstykker på Bellevue, ja. Blandt andet. Og der er jo også så mange detaljer, ja. som man bare ikke kan overlade. Opgaven er at gå ind og tage salen. Altså få opmærksomhed og få folk med. Mm. Det er jo ligesom at skulle holde en tale til en fest. Skabe god stemning, føle folk, vi hygger os. Det er et godt selskab. Det er det samme, ja. Jeg skal, når jeg holder foredrag. Og så skal der også være noget besked af alt muligt. Men ja. Foredragsteknisk, det er det samme. Det man kan sige, der er sådan lidt, men det er lidt nede i fine ting, det er, i en teaterforestilling, der må du ikke miste tempoet. Altså overgang, når dansepigerne er ind, så skal du ind på scenen og starte. Ikke? Ja. Det skal Anders og jeg lære lige, det der overgang. Ikke? Fordi videre, ja. Der i med et foredrag, der er mere uformelt, der kan man godt komme ind, og nu kommer der lige sådan noget. Der må man ikke tale kadence i en teaterforestilling. Men ellers, altså fordi, ja, nu skal jeg ikke snakke for en bord, jeg kan jo ikke spille skuespil. Jeg kan ikke spille med rolle, men jeg kan godt stå på ting og få opmærksomhed. Ja. Og det var også det, jeg skulle på Bellevue. Ja. Det er rigtig interessant. Og der kom måske lidt, fordi jeg vil spørge dig om, at hvem du træner med, eller øver dig med, eller har du nogen sådan, du spiller bold op af? Med stor fordel kan man træne med nogen. Ja. Og jeg tror, at men det er måske også det, du er i gang med, eller også, at det giver en god forretningsidé nu. Altså, jeg er sikker på, altså, jeg har jo været ude rigtig mange gange og set direktører, ja. Topdirektører i dansk erhvervsliv, holde taler for deres medarbejdere, og fuldstændig tabe det på grund af. Og jeg har hørt de taler, som ansatte mig sidder til, jeg gider ikke høre på det der, det er bedstefald, det er skolelæren, der står og skælder ud og husker at stille skoene på gangen og sådan der. Jeg kan ikke forstå, at man kan blive direktør i en stor virksomhed eller sundhedsvæsenet, og være så dårlig til at kommunikere, fordi det er ikke et spørgsmål om talent eller ikke talent. Det er simpelthen et spørgsmål om respekt for arbejdsopgaven. De der folk, eller alle folk, vil kunne få noget træning,
af, altså der er nogle fuldstændig faste regler. Sådan går du ind i en sal, sådan står du på en talerstol, du kigger derhen, du finder dine venner i salen, alle de der ting, som måske har taget meget, meget længere tid at finde ud af, fordi jeg skulle finde ud af, men nogle fuldstændig faste ting. Ikke? Gør sådan med hånden, tænk på det, vi træner og vi træner, og når du skal holde en eller anden adresse, adressere dine medarbejdere, lad være at tage ned til dem. Ikke? Altså, der er så mange ting, som de kunne lære på 3 dage, ja. som de vil have enormt meget brug for. Så de basale ting på en scene, tror jeg faktisk, jeg ville kunne lære folk det. Ret kort. Ja. Ret kort. Sådan en helt ting, hvad man gør. Hvor man kigger hen. Jeg ville så også, og det er sådan, nej, det er måske, vi skal snakke om det senere, men med lysbilleder, skal vi snakke om det nu? Det har jeg planlagt at tale om lige nu. Ja. Det, som jeg også ville kunne, og det ville du også, det var der rigtig mange, der ville kunne. Nej, det var der ikke særlig mange, der kunne, for de fleste laver saftsus med fejl. Lysbilleder, eller plancher, eller hvad man kalder det. Altså, langt de fleste plancher, jeg ser, er til at smide ud, fordi at de viser bare det, som de står og siger. Ja. Og det er dødssygt. Så har man læst op på lysbilledet, og så kan man sidde og kede sig til det næste lysbillede kommer, man skal læse. Ikke? Det skal ikke være det, som det bliver sagt fra talerstolen, der står på lysbilledet. Så skal det hele taget ikke stå ret meget på lysbilledet. Lysbilledet kan du bruge til at understøtte din pointe, eller rigtig godt lille fif, komme med en vits. Ja. Der er ikke noget mere billigt end vits i lysbilleder. Jeg har en hej, den får tænder, og hver gang de tænder kommer på, så griner folk. Og jeg siger, det er en billig vittighed, men den dur. Og der er ikke nogen, den skader ikke nogen. Sådan noget der kan man også bruge det til. Ja. Eller også til at lægge en stemning, eller til et eller andet. Jeg bruger rigtig meget tid på mine lysbilleder, og er glad for dem, og det er fotografier eller tegninger. Ja. Langt det mere, så et enkelt ord står der på. Ja. Allerhøjst en sætning. Og så skal man have en fjernbetjening i hånden, fordi den timing, den eneste gang, jeg har skældt rigtig ud inden for de sidste 10 år, det var et tilfælde, hvor de blev ved med at ikke kunne få den der præsenter fjernbetjening til at fungere. Og så dur det ikke, for det skal komme lige der, hvor det skal komme. Ja. For det virker, hvis der er noget, hvis det er et ordentligt lysbillede foredrag. Og det skal man bruge tid på. Og du skal undersøge, når du har holdt foredrag, hvad for nogle billeder fungerede, hvad for nogle fungerede ikke. Og det er sådan, hvis jeg skal lave taler nu uden lysbilleder, så bruger jeg lysbilleder som manuskript. Ja. Fordi det er så meget indarbejdet i min hoved, at det følger, og jeg kan sidde og rykke rundt på dem. Og så skal man bruge Keynote i stedet for PowerPoint, men det er en anden historie, fordi det er meget bedre. Sjovere. Du virker fantastisk idérig. Ja, men det er også. Altså, det er, du laver tv, du laver radio, du udtaler dig i alle mulige trykte medier også. Teaterstykker, bøger udgiver du, det vælter frem med idéer. Er du meget idérig? Hvor får du alle dine idéer fra? Jamen, det kommer bare. Min gamle kloge chef, Niels Lassen, i lægebranchen, der er jo altid sådan noget med, at det handler om, det er at få en god idé til et videnskabeligt projekt. Ikke? Og hver gang jeg laver et videnskabeligt projekt, så står der 20 ude på sidelinjen og siger, at det er hugget for mig, den idé, fordi det er omtalt, jeg dengang ud af kongen var knæt til den der kongres. Og det er noget pjat. Og der sagde min gamle chef, Niels Lassen, som fik milliarder af idéer, han sagde, du skal ikke være bange for, at der er nogen, der stjæler dine idéer. Du kan bare få en ny. Og det er fuldstændig korrekt. Problemet er at få gennemført sine idéer, eller finde ud af, hvad for nogle idéer, man skal arbejde videre med. De kommer bare. Altså, jeg kan godt få dem på kommando. Ikke her og nu på kommando, men hvis vi skulle lave et teaterstykke, så er det altid det samme. Så er der halvanden måned med jammer og klage og sådan noget, og så kommer der noget. Ja. Så det kan godt være en vilde sagt nogle gange, hvis man skal have noget specifikt. Men ellers så... Læser du meget? Hører du meget radio eller lydbøger? Eller, nej, eller, jeg har aldrig hørt lydbøger. Men hvordan man nu får viden? Altså hvordan, fordi der må jo, du har jo læst rigtig meget og forsket og er jo klog. Den klogeste, jeg kender. Og det, Peter, det siger altså en del alligevel. Ja, selvom det er altså, jeg tror, jeg kender mange kloge. Ja. Men med alle dine venner samlet op, så skal du sige det samme. Ja. Men jeg synes bare, at nogle gange, så læser jeg avisen, så hører jeg radio, så hører jeg, og lige pludselig er der noget, der går op i hovedet, så kan jeg sammensætte det måske. Ja, men, det ved jeg ikke, hvordan det fungerer for dig. Om det er rigtigt, fordi, men der, hvor der virkelig sker noget, det er, hvis jeg skifter arbejdssituation, eller skifter livssituation. Nu er det mit liv rimelig stabilt, så det er ikke så meget det. Men her om et halvt år,
årsskiftet, der skal jeg starte på at læse læge igen, ikke? Eller, ja. Der ved jeg, der var det at sige, boing, så vil det vælte ind, fordi så kommer jeg ind i et for mig nu igen nyt miljø, ikke? Møder nogle helt andre mennesker, ser nogle helt andre problemstillinger, så vil det vælte frem i idéer. Og en af grunden til, at jeg skal gøre det, det er netop fordi, at hvis man, altså nu har jeg jo været, ikke i en trummerum, men nu har jeg jo været i, altså vi har lavet, jeg har, min bog er lige blevet færdig, har jeg skrevet færdig, og der har været 2-3 år, hvor jeg holdt foredrag og skrevet på. Ja. Og hvis jeg gør det 2-3 år til, så vil der ikke ske så meget, så vil jeg gøre det, men der vil ikke ske så meget. Så derfor så skifter jeg, og så ved jeg, så vil der vælte frem, ja, med ting. Så hvis man skal have de store ting, så er det enten sådan, man skal gøre, tror jeg. Eller også, så hvis du kommer og siger, jamen, du skal lave en teaterforestilling, så kan jeg godt. Ja. Men det vil jo så blive en teaterforestilling, som på mange måder vil ligne de andre. Altså fordi det er den samme mand, der, ja, laver eller ikke. Men jeg tror faktisk, det kan være det en udfordring for sådan nogen som mig i hvert fald, som er selvstændige erhvervsdrivende. Og man kører fra det ene til det andet foredrag, eller workshop, og hvad man uddanner sig, hvordan man får nye input. Altså så man virkelig kan sige, okay, det der, nu skal jeg altså, jamen, nu kan jeg se, nu vender jeg det hele rundt. Ja, altså ligesom du gør nu, ja, men så vil idéerne jo vælte frem til nye produkter, og ja, man kan hjælpe kunderne bedre. Og altså jeg ser engang, og det tror jeg er rigtig godt råd, til en musiker, som er 30 år, og havde så levet af at spille og skrive sange, ikke? Men altså, det er faktisk det samme, altså. Det er samme sange, ikke? Ja. Og nu var jeg ved at blive for gammel til at skrive en kærlighed, så han skal ud og få et job. Og det kan godt være problemet for selvstændigt, for det er jo et job. Men det der med at komme ud på en arbejdsplads, altså, hvor man, altså, jeg ser jo nu alle vagtplanerne. Altså, jeg gider ikke, for jeg kan jo se alle de vagtplaner, jeg skal. Nu skal jeg få en overlæg, der bestemmer over mig igen, og alt muligt. Men det er godt lige at blive tvunget til at lave noget andet. Ja. Og det er svært, for det er jo samme situation, hvis man er selvstændig og, ja, har de her ting, ikke? Så kan man sige, at så bliver du så inspireret, når du møder mange flere forskellige, ja, mennesker, og kommer mange flere forskellige steder hen, og i mange flere forskellige miljøer, end du gør, ja, hvis du sad. Men for mig er det i hvert fald en god idé at lave noget andet, ja, selvom man umiddelbart egentlig ikke har lyst. Men noget af det du er god til, det er jo at få folk til at grine lynhurtigt. Ja. Altså, og jeg vil godt tænke mig at høre dig, hvordan kan det være, at du gør det? Det kan være, du ikke kan lade være, men hvordan kan det være, at det er vigtigt at få folk til at grine gerne hurtigt, hvis det er det? Og hvad er sjovt? Og kan alt være sjovt? Altså kan alle, hvis nogen har spurgt mig for 15 år siden, kan det være sjovt at fortælle om hjerner? Så vil de fleste, jeg vil nok have sådan, nej. Men du gør det jo netop sjovt og laver en meget interessant, noget der er, ja, sjovt med. Det er også underholdende med substans. Altså det er virkelig, at man får noget, man forstår nogle ting, men samtidig får man grinet. Altså, det var mange spørgsmål, men jeg skal, ja, nok svare på det. Men jeg vil sige, altså det der med at være sjov. Altså hvis du spurgte mig, hvad jeg synes fungerer i min foredrag, så er det ikke, at jeg er sjov. Mm. Det jeg synes fungerer, det er, at det er forståeligt. Og at der er en historie i det, som man bliver fanget ind i. Det er det, jeg synes, der fungerer. Sjov er et virkemiddel, som er enormt godt, men man kan sagtens, mener jeg, det er ikke en forudsætning for noget som helst. Men det er bare et virkemiddel, ja, og som gør, at man kan få nogen, du i nogle målgrupper i nogle situationer. En af de ting, som jeg synes er sværest, og som jeg bruger rigtig meget tid på, når jeg forbereder, når jeg snakker med dem, der skal holde foredrag for en, det er lige når man finder ud af, hvad er det egentlig, de vil have denne her gang? Er det det sjove, eller er det det faglige? Ikke? Og det er selvfølgelig altid en blanding, men der er nogle gange, så skal de bare have det sjovt. Og noget om hjernen, og det er fint. Og så er der altså nogle gange, hvor hvis jeg regner forkert, så kan jeg mærke, at vi vil gerne høre noget, ikke alt det der med den svømmende fisk. Men jeg har jo nogle, altså mit foredrag er jo meget sjældent helt det samme. Jeg har også nogle klodser, store og mindre klodser, jeg kan flytte rundt på, ja, og tage ind og ud. Så kan jeg altid lægge noget til. Men jeg har jo, hvis jeg for eksempel, som jeg synes er nogle af de sværeste foredrag, skal holde foredrag efter hovedretten til et eller andet rundt fødselsdag eller et eller andet. Ikke? Fordi at
folk har fået lidt alkohol, det er altid for mig en stor udfordring. Ja. Og det gælder bare for en genstand op, ikke? Så bliver det sværere og sværere. Ja. Folk sidder dårligt på deres stole, har siddet ned lang tid, og rigtig mange i den sag, de sad og snakkede hyggeligt med dem, de sad ved siden af, og egentlig dybest set, hvornår holder det der op, ikke? Der er ikke nogen tvivl. Der skal det være sjovt, og der skal det være sikre kort. Der har jeg, der trækker jeg de sikre heste af standen, ja. Med vitser, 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 ikke? Og dem, jeg ved, fungerer. Men hvis det ikke er, hvis det er noget andet, så kan jeg godt lægge det ind. Ja. Men så er det ikke det, jeg koncentrerer om. Men jeg har altså nogle faste vitser. Ja. Og så også noget, jeg finder på fra gang til gang. Jeg har også nogle faste pointer. Ja. Og det kan man jo så godt for at underholde sig selv. Hvis man skal lave noget, så kan man godt starte ud med tre rigtig, rigtig kedelige foredrag. Eller lysbilleder, og folk tænker, hvad er det her for noget? Og så bare fortsætte sådan fuldstændig, og sådan, nå, pyha, så kan I se, så er det ikke så slemt. Men det er kun for ens egen skyld, ikke? For at underholde en til. Men det er sådan, så jeg vil sige, at sjov er et virkemiddel. Men, ja. men det er ikke en, altså, det er ikke noget, der skal være der. Og det som jeg vil sige, hvad er det, der går op i dine forhold? Det er, at det er et meget svært stof, der bliver forklaret på en anden måde. Og du er jo virkelig god til at fortælle historier. Ja. Altså, og nu kan det være sådan, at man begyndt at kalde det storytelling og så videre, men du fortæller jo faktisk historier. Jamen, om din familie, og du viser på kort, og her boede du, og så flyttede vi der, og her er... Altså, men det er jo et tricks, og nu skal jeg lære dig et tricks. Ja. I hvert fald inden for mit. Det er, at når folk har... Altså, jeg har jo sådan informationsmættede ting. Når folk har fået sådan en virkelighedsopfattelse, den er fandme svær at forstå. Og der skal man sidde og koncentrere sig. Så skal folk have en præmie, så skal de have en pause. Så får de en historie. Ja. Og en mand, der fik en jernstang gennem hovedet, hvor man kan læne sig tilbage og slappe af. Ja. Så kan man tage igen videre. Og det er helt bevidst, ikke? Ja. Og historie er jo fedt. Altså, det er jo, og dem skal vi jo gå rundt og samle på. Det er en god taktik. Vi hører noget sjovt, sammen på noget, og gerne rigtig god ting, det er lysbilleder, at hvor det skal ind, specifikke lysbilleder, ikke? Ja. Hvis man har en sjov historie fra barndommen, gå ud og tag et billede på den bænk, hvor det skete. Ja. Der sad Jørgen. Det virker enormt godt. Ja. Den 17. januar kl. 5, 1965, sad Jørgen og spiste en ispind. Ja. Ja. Så det giver noget mystik og aura. Sådan nogle ting. Eller hvis man hører nogle gode, eller læser nogle gode historier, man skal bare sørge for at kreditere. Så brug dem. Ja. Det synes jeg er rigtig godt. Det er yderst interessant, Peter. Ja. Men husk billedet af bænken. Det bruger jeg bare. Ja. Strategitaktikken er, gå ud og begynd at holde dit foredrag. Og hvis du forbereder dig så godt du kan, fagligt, og hvis du gør dig umage så meget du kan, præsentationsteknisk, og lærer din fejl, så vil det gå fint fra den første dag, fordi folk kan godt mærke, at det er en person, der vil, som en nybegynder. Og dem er der ingen, der bliver sure på. Du kan selv tage din egen reaktion til. Selvfølgelig sympati, og så vil man meget hurtigt blive bedre. Ja. Men hvis der står nogen derop, der er sjusket, overlegne. Jeg så en klassisk fejl. Lad aldrig nogensinde dem og os offeren til. Jeg så en ejendomsmaler, københavner, over i Horsens, sige til folk i Horsens, der er jo ikke nogen af os, der vil bo på Lolland-Falster. Og de er ikke dummere i Horsens. At han, de udmærker godt ved, at han står og siger Horsens på et andet tidspunkt. Ikke? Han tabte hele salen på det der. Og det skal man ikke gøre. Man skal være ordentlig. Mm. Fordi folk bliver sure. Det er ligesom at være uhyggeligt til en fest. Ja. Folk bliver sure. Du har det så mange på en gang. Kan man sige. Det. Ja. Men man er jo gæst. Ja. Så det skal. Det er så mange rigtig gode råd. Ja. Og helt konkrete. Man skal opføre sig ordentligt. Ja. Det allersidste, jeg ville spørge dig om, det er, du er en mand, der har meget travlt. Der er rigtig mange, der hiver i dig og vil gerne bruge af din tid. Så, men de gange, vi mødes, der er du altid i god tid alligevel. Du kommer også i dag, du er her halv time før du skal være her, og det, sådan har du det. Men hvordan strukturerer du det? Er der nogle ting, som du siger, jamen, jeg får faktisk, du får både lavet nye produkter, du får leveret, du får talt med pressen, altså får leveret fordrag, får talt med presse, du, og du har også dit private liv. Altså er der nogen ting, du vil sige, jamen... Ja, jeg kan godt give, og det vil også give dig rigtig godt råd. Nej, men jeg siger jo aldrig nej, jeg er altid i god tid til fordrag, fordi
For det værste, hvis man kommer for sent, som det er med det stegte flæsk, ikke? Så er man jo underskud. Ja. Og der er jo ikke, altså, og man skal høre på en, så mange dumpe mere, og du kan ikke andet sige, ja, jeg undskyld, jeg kommer for sent, ikke? Nej, man skal, hvis man kommer for sent, er noget skidt. Hvis man kommer i sidste sekund, så er man enormt stress. Der er ikke noget, der kan stresse mig mere, næsten, end at være i sidste sekund til et foredrag. Så er du også i underskud. Så det er enormt vigtigt. Jeg kommer altid mindst en halv time før, ja, det gør. For at have noget at komme for sent på, for at kunne sætte min maskine i, og tabe de tekniske problemer, der var det værd. Og så får grund, og så kan du så også fornemme stemningen. Og de sidste 5 minutter, der skal man jo være koncentreret. Det skal man. Og egentlig, det er, hvordan starter. Hvad er det for de første 3 sætninger, jeg siger? Så kører det ikke med. Ja. Jeg skal lige have dem, ikke? Så det er enormt vigtigt. Men nu har jeg jo ikke helt overholdt det her i foråret. Men ellers så synes jeg, at man skal gøre alt, hvad man kan. Man kan jo ikke selv bestemme, men man skal gøre alt, hvad man kan, for ikke at få travlt. Fordi man bliver for dum af at have travlt, og det er ubehageligt. Og man kan godt nå en masse. Man kan nå lige så meget, selvom man ikke får travlt. Bare planlæg. Og det der med, hvis der er 2 foredrag, så skal man på en dag, skal man kun sige ja til dem, hvis man stensikkert kan komme fra det ene til det. Og man må aldrig være afhængig af sådan noget med, hvor mange biler, der er på vej ud af København kl. 4 om eftermiddagen. Så der skal der være 1,5 times. Altså, fordi det kan virkelig ødelægge alting. Ja. Og sådan en dag er meget, meget hårdere. Hvis du ikke har lagt en time i den time, kan det betyde mig alt muligt. Så derfor, og så skal du være ved at svare dine mails. Fordi hvis du først begynder at svare dine mails, så kan man ikke lave andet. Nej, det passer ikke, men det, jeg har meget vanskeligt forhold til mails, fordi nogle gange siger jeg til, nu vil jeg besvare dem, og så kommer der bare en masse tilbage igen, ikke? Ja. Og du kan bruge 2 timer om dagen på at besvare mails. Ja. Og det giver jeg ikke. Så vær god tid, og lad være at besvare dine mails. Det er 2 gode råd. Ja. Du har givet så mange gode råd, Peter. Det er virkelig, altså virkelig inspirerende. Det er godt. Og det skal du have hjertet tak for. Jeg er virkelig glad for. Ja. Og jeg siger tak for kaffen. Ja, det var så lidt. Og jeg er sikker på, at du, der har kigget med, har blevet lige så inspireret. Og jeg tænkte på din hjemmeside, den kunne måske lige sige, hvis man må gå ind og se på din hjemmeside. Det må man gerne. Hvad hedder den hedder? Den hedder www.hjernesange.dk. Jeg har mange titler til den, hjernesange.dk. Eller også kan man bare gogle Peter Lund Madsen, så kommer man frem. Så kommer man frem. Og den er i nyt design. Ja. Der var nogen, der sagde, at det lignede sådan noget fra en tatovør. Det kan det godt. Ja, men det er meget kunstner, synes jeg. Ja, det synes jeg også. Så tusind tak, fordi du kiggede med. Tak til dig, Peter. Selv tak. Ha' det godt. Og på gensyn.